grænsen til, hvorfor mange mobiltelefoner ringer lige netop i dette øjeblik. Det er fordi, at folk skal huske at tænde for Radio SNR og lytte til Ejens Corner, så er du klar, for nu begynder det. Jeg har brug for, at du rører ved mig, sagde Custom Me, Pete Bellis and Tommy her på 90 år. Todd. Så begynder 56 fantastiske fryn og enestående minutter her i Ejens Corner. Mit navn er Ejen Bertelsen. Det er programmet, hvor jeg besøger sangere, skuespillere eller andre kendtiser eller upcoming artister. Og i dag er der besøg af sangerinden Emilia Thorsby, så velkommen til dig. Jeg siger tusind tak. Og du har jo taget turen helt fra København af, og det er der faktisk mange, der gør. Herfra var med i Ejens Corner, så det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig glad for, at der er nogen, der tager den lange tur. Hvordan har turen været? Den har været rigtig god, men den har været lidt bøvlet undervejs. Det tager jo noget tid, jo, men det er det værd. Det tager lidt tid, ja. Jeg skal jo lige høre lidt om, hvordan startede din musikkarriere i sin tid? Min musikkarriere startede omkring det med, at musik jo er jo rigtig god form for terapi. Ja. Og som barn, der havde jeg det sådan lidt med, at jeg kunne være meget urolig, eller der var nogle ting, jeg havde svært ved. Og så var musikken bare med til ligesom at give mig den der ro. Mm-hmm. Og give mig ligesom den der følelse af, at hvad kan man sige, det hele nok skal gå. Og havde også en svær barndom omkring med mobning og fyldt med anoreksi. Så. Okay, så du har været meget ude for det der mobning. Det hører man jo meget om, og der er mange, der bliver mobbet. Altså, man kan vel nogen sige, at det er nok svært at komme igennem et liv, især som barn, uden at blive mobbet. Faktisk på et eller andet niveau, men dit, var det sådan ekstrem? Det var meget ekstrem mobning, altså det var så ekstremt, som man tænker, at det bare var noget, man havde set på film i hvert fald, eller hørt om det i bøger. Og mine forældre, de gjorde alt, hvad de kunne, for ligesom at få det stoppet, og de endte med at simpelthen at hive mig ud af skolen, til sidst, hvor jeg så kom på privatskole, okay. Og der begyndte jeg derfra også at dyrke meget musik. Okay, altså mobningen, hvordan tog det form? Altså var det sådan noget, at du blev kaldt et eller andet, eller var det sådan noget fysisk mobning? Det var både fysisk og psykisk mobning. Okay. Hvordan takler du så den dag i dag? Altså det kan jo godt være svært, for mange gange så glemmer man ikke. Altså jeg kan jo også huske nogle episoder fra min barndom, hvor jeg synes, det var ikke særlig sjovt det der. Men hvordan har du så taklet det, når det er sådan ekstremt for dig? Altså jeg vil sige, jeg har taklet det på den måde med, at man nok bare skal ligesom have det der med, at man kan godt tingene. Mm. Altså, man skal ikke lade dem få en ned med nakken. Nej, det er rigtigt. Og mange gange dem, der mobber, det er jo selvfølgelig enten nogen, der bare hopper med på det, fordi de ikke tør at lade være, eller også folk, som børn, som har det lidt dårligt. Det er folk, der er usikre på sig selv, som mobber andre. Ja, det er nemlig rigtigt. Hvad har du egentlig udgivet af musik indtil nu? Jamen, indtil videre, så har jeg udgivet fire pop-singler, og så har jeg udgivet en rock. Okay. Ja, jamen altså, og det er jo noget med, at du faktisk bliver spillet i udlandet også. Det gør jeg. Ja, det er jo helt vildt, synes jeg. Altså, hvad er det for nogle lande, du bliver spillet i? Jamen, jeg bliver spillet i Argentina, Spanien og England og Skotland. Hold da op. Ja, det er altså ret godt gået, må jeg sige. Jeg er rigtig glad for deres støtte, og blev også for nylig spillet her på en stor radiostation i London. Okay, ja. Jamen, det synes jeg, det er meget godt gået. Hvordan bliver din musik så modtaget rundt omkring os? Altså, nu er du selvfølgelig udlandet, men også i Danmark. Det er lidt forskelligt, men jeg synes, det er positivt. Ja. Og hvordan er der nogen, der decideret skriver noget positivt feedback til dig, eller hvad? Ja, det synes jeg. Og jeg bliver ekstremt ekstra glad for, at min musik også kan komme ud og hjælpe folk. Der var en, han skrev til mig, at min musik havde hjulpet ham igennem noget alkoholmisbrug. Hold da op. Så bare det, at jeg kan være med til at hjælpe andre mennesker, også på den måde, gør også mig glad og føler ligesom, at okay, så bidrager med altså til noget jo. Ja, ja. Altså, det må vel være det største for en kunstner, det der med, at man kan se, at det gør en forskel hos mennesker. Det er det. Ja. Jeg bliver rørt af det i hvert fald. Ja, det kan jeg da godt forstå. Så skal vi jo også snakke lidt om en single, vi skal spille lige her om ikke ret lang tid, nemlig Mystery. Yes. Og hvordan er den her sådan kommet på banen, den her single? Jamen, den er kommet på banen med, at jeg har nok altid været sådan et rodehoved i mit eget hoved med tankerne. Og der har været nogle ting, hvor jeg tænker, okay, så har jeg svært ved at tage en beslutning til det her, eller måske lige finde ud af det her, eller tænke om, okay, er det her godt nok? Og så har jeg ligesom lavet lidt sjov med at sige, okay, det er bare mysteriet ved mig selv, altså det er bare det. Så det er derfor singlen kom til at hedde Mystery. Okay. Det er sådan nok bare mysteriet ved at være. Det er en del af en.
Ja. Jamen altså, vi skal jo lytte til den nu. Jeg kigger dig i øjnene, men føler ikke, jeg kan finde et sted, jeg hører til. Mit hjerte løber rundt, og jeg kan ikke få vejret, så hvad skal jeg gøre? Her er det Emilia Thorsby med nummeret Mystery. Mit hjerte løber rundt, og jeg kan ikke få vejret. Jeg kigger dig i øjnene, men føler ikke, jeg kan finde et sted, jeg hører til, sagde Emilia Thorsby her på nummeret Mystery. Der er ikke noget, jeg ville så gerne, som hvis du bankede på min dør, og jeg kunne se dig en gang mere. Så kunne jeg dø som en lykkelig pige. Da du sagde det sidste farvel til mig, var det som om, jeg havde døde en lille smule indeni. Her er der Kieran MC Arlie, han clear state med nummeret All I Want. Da du sagde dit sidste farvel, døde jeg en smule indeni. Der er ikke noget, jeg hellere vil, end hvis du bankede på min dør, og jeg kunne se dig en sidste gang. Så er Kieran MC Arlie, han clear state, her på nummeret All I Want. Og du har jo tunet ind på Danmarks Kultprogram, Jeg Skåler, her på Radio SNR. Og jeg har jo sanget inden Emilie Thorsby i studiet. Så Emilie, nu skal vi snakke lidt om sjove oplevelser, eller ja, en eller anden, nogle oplevelser i dit liv. Har du noget spændende, du kan fortælle til de her kære lyttere? Ja, altså det er både sådan lidt spændende, men det er også ret komisk. Ja. Jeg skulle synge live i Næstved. Det var så inden alt det her corona. Ja. Og jeg stiller mig sådan op på scenen, og scenen er jo meget sådan, hvad kan man sige, det er jo ikke kæmpe stort, den er sådan et lille, så jeg skulle lige finde ud af, hvor jeg sådan lige skulle placere mig, og i forhold til mig, hvor bandet også skulle stå. Og jeg vidste så ikke helt, at de havde taget sådan et kæmpestort kamera med. Nej. Til at filme koncerten. Så jeg var jo selvfølgelig ved at bakke hele min fine popo op, direkte op i kameraet. Så det kunne have været direkte live for Næstved med Emilie Thorsbys røv i fokus. Jamen altså, det er da god underholdning også for seerne. Jamen så var det jo noget kønt at kigge på. Ja, det er jo det. Det er jo det. Så det er jo godt. Så skal jeg snakke lidt om radio- og tv-interview. Har du været sådan lidt rundt der, eller hvad? Ja, det kan man godt sige, men det har bare været mest over Zoom. Ja. Med radiointerview er jeg blevet også interviewet, eksempelvis i Skotland. Men der har det så været over Zoom. Hold da op. Jamen, det er da... Altså, jamen, det er jo selvfølgelig også en nem måde at gøre det på. Og jeg blev faktisk også spurgt mange gange her i Jens Corner, om de kan lave sådan et telefoninterview. Men jeg har sådan lidt med, nej, altså folk de skal møde op, når de skal med i mit program, fordi man får noget helt andet. Altså man får helt, også for det, lyden bliver bedre, og man får nærkontakten med gæsten, og alle de her ting, vi også laver med at filme interview og sådan nogle ting. Men det er rigtigt, hvis man bare sådan et kort interview, så kan man jo sagtens lige gøre det over fjern, eller hvad hedder det, over telefonen eller noget andet. Absolut. Ja, og det er jo i hvert fald en fordel, når det er så i udlandet. Det er det. Så, men hvad med, jeg har jo set lidt om, at du en gang med har lidt blåt hår. Ja, jamen der var også rigtig mange, der har skrevet at på baggrund jo af coverbilledet til min danske single Besat, med om jeg havde farvet mit hår, og hvad var der sket, om det var en ny forandring, og der er i hvert fald rigtig mange, der har kommet med kommentar på det, og i hvert fald sød feedback, og jeg er så ked af, at jeg må skuffe mine lytter og fans, der så er så trofaste til at lytte til mit musik, og det er altså bare en paryk. Så det er simpelthen bare en beryg. Ja, det er jeg ked af at sige. Ja. Jamen altså, det gør jo heller ikke noget. Altså, jeg må indrømme på billedet, der kunne jeg godt lure det en lille smule. Det var sådan lige heroppe med panden. Jeg synes, det lignede, som om du havde en beryg på. Men man kunne jo sagtens tro, at det var ægte hår. Jamen, det var også meningen, man skulle tro, at det var ægte hår. Ja, ja. Jeg lurer det bare lige lidt for godt, måske. Godt. Ja. Jamen altså, nu skal vi jo så have... Det pinlige øjeblik i dit liv, altså hvor du har lavet et eller andet, som du synes, nu har du jo selvfølgelig fortalt om en oplevelse angående det med kamera, ja. Men det kunne jo selvfølgelig også være et pinligt øjeblik, det ved jeg ikke, det var, men i hvert fald, har du andre pinlige øjeblikke i dit liv? Åh ja, så skal vi grave dybt, altså hvis det omhandler musikken, så... Det behøves ikke, at man nødvendigvis musik, det kan være alt fra dit liv. Alt fra mit liv? Ja. Jo, faktisk for det er så nogle år siden, der har jeg haft hest. Okay. Og man har jo de her rigtig stramme ridebukser på. Ja. Og jeg havde så købt nye ridebukser, og sådan nogle tit, med, når det er med tøj generelt, hvis det er noget, der, ja, det lyder så forkert sagt, hvis det er noget, der sidder stramt, kan lidt misforstås. Ja. Jamen, så skal det jo gås til. Og de her ridebukser, de skulle jo gås til, og det havde jeg sådan lidt glemt lidt alt om, så jeg tog dem jo bare på og tænkte, nå,
Anyways, jeg sender mig op på hesten og rider i dem. Ja. Og da jeg så laver letridning, hvor jeg sådan sidder op og ned på hesten, så revner de. Okay. Ja, og det var bare ikke sjovt, fordi de havde revnet et godt stykke op, og jeg skulle med bussen hjem. Hvad gjorde du så? Altså, kunne du skjule det lidt, eller hvad? Jeg måtte, altså, det var sommer, og så jeg måtte tage min trøje og binde rundt om maven for ligesom at dække til. Okay, men, ja, det var da et meget smart trick, faktisk. Præcis, men hele vejen i bussen, der sad jeg bare og tænkte, åh oh, gud, det er ikke min dag. Nej. Okay, jamen ved du hvad, vi kommer jo alle sammen ud for pinlige øjeblikke i ens liv, jo. Det kan jo ikke undgås. Nej. Men altså, jeg må sige, det var meget godt reddet. Altså, du reddede situationen meget godt. Jamen, det er altid været beredt, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja. Vi kan godt finde skruetrækkeren frem og begynde at skrue nogle seje beats sammen og gå ud på dansegulvet, hvor vi kan gå fuldstændig amok til de seje rytmer. Her er det Abelove and Beyond med nummeret Screwdriver. Så fandt vi skruetrækkeren frem og fik skruet nogle seje rytmer sammen, så vi kunne gå amok på dansegulvet, sagde Abelove and Beyond her på Screwdriver. Du kan skubbe til mig, kysse mig og drille mig hele natten, men du skal vide, at du aldrig bliver den samme igen. Så tag min hånd og gør det nu. Her er det Dimitri Glasgow med nummer Push Me. Du kan skubbe til mig, som du har lyst til, og kysse mig og drille mig hele natten, men du skal vide, at du aldrig bliver den samme igen, sagde Dimitri Glasgow her på Push Me. Så kan alle de festglade mennesker godt komme nærmere, for nu holder vi årets fedeste fest sammen med Savage 44 her på Rock the House. Så fik vi alle feste godt og grundigt igennem til de fede rytmer her sammen med Savage 44 her på Rock the House. Og du har jo tunet ind på Danmarks Kultprogram i Ejens Corner her på Radio SNR. Og jeg har jo sangerinde Emilie Thorsby i studiet. Og Emilie, nu er det jo der, hvor at vi er nået til, at du skal vælge mellem to ting. Og så er det sådan mest, hvad du til som person. Ja. Og er du klar til at springe ud i det? Det er jeg. Super godt. Single eller fast forhold? Single. Ja, du kan godt lide det der single-liv, hvor du bare kan gøre, hvad du har lyst til. Jeg elsker friheden. Du elsker friheden? Det gør. Ja. Så du har aldrig haft sådan et fast forhold, eller er det bare sådan... Jo, men jeg har haft fast forhold. Ja. Det er bare gået givet. Det er bare gået givet. Ja, så er det nemmere at være single. Ja, og så kan man jo bare more sig, når man har lyst til det. Præcis. Veltrænet eller almindelig mand? Veltrænet. Ja, du er til den hårde vaskebræt. Det er ja. Okay. I stedet for vaskebælge. Ja, det er rigtigt. Så er der jul eller nytår? Jul. Jul, ja. Og hvad er det med julen, du er så fascineret af? Jamen, jeg synes bare, at julen er så magisk, og bare den måde, det bliver pyntet op på. Det er sådan helt, det er som at komme ind i et eventyr. Ja, det er rigtigt. Gik du meget op i julen, da du var barn også? Det gjorde jeg. Ja. Okay. Så du så frem til julegaven og spændingen? Det var bare det bedste af det hele. Ja, okay. Sø eller å? Sø. Ja. Hund eller kat? Den er svær, men jeg er jo både kat og hundmenneske, men jeg vil sige hund, fordi nu har jeg jo selv hund. Ja, selvfølgelig. Jamen altså, hunden er jo vores menneskes bedste ven, er det ikke det, man siger? Jo, det er det. Ja. Vild eller rolig pige? Den er svær. Er den svær? Ja, den er svær. Jeg bliver nødt til at tage en, så ja. Der vil jeg nok sige lidt rolig. Ja, altså når du er her, så synes jeg, du virker meget rolig. Ja, så må du være rolig. Men det kan jo bare være, så der du går ud af døren, så er du en vild masse. Nå, grill ved strand eller i haven? I haven. Ja, kan du godt lide at sidde ude og grille i haven om sommeren? Jamen, jeg synes bare, det er så hyggeligt, fordi så kan man jo så sidde samlet med sine venner eller familie. Ja, okay. Blomster eller planter? Blomster. Ja, du er en lille blomsterpige. Det er jeg. Ja. Hvad er det, der er så fascinerende ved blomster? Jamen, jeg tror, jamen, det er bare generelt duften, og så tror jeg også det der med, at min mor, hun har jo som sagt eget havefirma, og står og roder lidt ved nogle blomster, så det er jo ligesom gået på en og selv. Du har næsten fået det ind med maske, kan man sige. Det er jo det. Ja, fra familien af. Chokolade eller is? Jeg vil sige chokolade. Okay, du elsker chokolade. Ja. Ja, men det gør jeg også. Det er lækkert. Det er jo det. Det er jo det. Land eller by? By. Ja, du er en bypige. Det er jeg. Du kan godt lide, at der sker noget. Ja, det er du også, fordi du kommer fra København, jo. Præcis. Er det indre København? Jamen, det er indre København. Jeg kan godt lide det der med, at man lige kan hurtigt komme ud til en butik, eller hen til et par
på stedet, hvor den nu man skal hen. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Bar eller diskotek? Der må jeg sige bar. Ja, okay. Jamen altså, hvad er det, der gør, at du bare godt kan lide en bar? Er det atmosfæren, eller hvad? Jamen, jeg tror, det er en god blanding af atmosfæren, og så også det der med, at man lige kan, du ved, sætte sig op og få en drink, der ikke lige det vildeste. Ja, okay. Nå, så er det sidste her. Mange ting eller få ting? Der vil jeg sige mange ting. Ja, tænk det nok. Der bryder jeg janteloven, og det er jeg glad for, at jeg gør. Ja, ja. Men jeg elsker at kunne pynte mit hjem op og købe nye gode ting til det, om det så er puder eller en ny vase. Okay. Ja, ja, men altså, Emilie, så fik vi da i hvert fald fundet lidt ud af, hvad du er for en person. Præcis. Ja. Jeg holder mine løfter, hvis du holder dine. Jeg tager dig med alle de steder, du har lyst til. Jeg føler rosen igennem min krop. Når en ny dag starter, tænker jeg på dig, og jeg kan høre din stemme. Her er det Temple One and Sharon Harley, The Time Waiting For Us. Du lytter til Danmarks kultprogram, Jens Corner. So stay tuned, everybody. Yeah, here we go. Tiden venter på os, til jeg føler rosen igennem min krop. Jeg holder mine løfter, hvis du holder dine, og når en ny dag starter, tænker jeg på dig, sagde Temple One og Sharon Harley her på nummer Time Waiting For Us. Jens Corner tager dig nu med i drømmeland, hvor alt kan ske. Mærk, hvordan rytmen kører igennem hele din krop, og du bevæger dig ind i en musikalsk univers, du aldrig troede fandtes. Vi skruer op for beatet sammen, her sammen med Trance Wax her på nummer Marmanjar. Her mærker du, hvordan rytmen kørte igennem hele din krop, og du blev ført ind i en musikalsk univers, du ikke vidste fandt sted, sagde Trance Wax her på nummer Marmanjar. Er vi nået dertil, hvor du efterlader mig, så lyt dog til min stemme. Hvis vi går fra hinanden, hvad er der så tilbage? Her er det Ari Sonic Boat and New Kennedy med nummer What Else Is There to Love. Er vi nået dertil, hvor du forlader mig, så lyt dog til min stemme. Hvis vi går fra hinanden, hvad er der så tilbage, sagde Eric Sonic Both and New Kennedy her på What Else Is There to Love. Og du er tunet ind på Jens Corner her på Radio SNR, og jeg har jo sangerinden Emilie Thorsby i studiet. Og Emilie, nu er vi jo nået til slutningen af programmet, og så skal jeg lige høre dig her til sidst. Hvordan ser din fremtid ud, tror du? Jeg tænker, den ser rigtig god ud. Ja? Og hvad sådan lige... Skal det lige ske noget nyt her i fremtiden? Kan vi forvente noget mere musik? Ja, der er en ny single på vej. Ja? Den er i hvert fald under produktion. Okay. Jamen, så har lytterne jo allerede noget at glæde sig til, kan man roligt sige. Det er det. Emilie, du skal have tusind tak, fordi du medvirker i Jens Corner. Det har været en fornøjelse. Jeg siger tusind tak, fordi jeg måtte være her. Det har været en så dejlig fornøjelse. Det var dejligt. Tak for det. Tja, så begynder de sidste magiske seje minutter at drønne ud af studiet her i Jens Corner for denne gang. Men som altid kan du godt begynde at tune ørebøfferne ind allerede næste uge, samme tid og sted. For så er undertegnet Jens Bertelsen igen klar til at give dig 60 mega multi seje minutter, du aldrig troede var muligt. And remember girls and boys, I love you all. Bye bye.